Hvad laver du egentlig? Hvad? Nej, når du arbejder. Nå, jeg er psykolog. Og hvis de ikke ved, hvad det betyder, så betyder det nemlig, at han interesserer sig meget for børn. Edel, mærk dig mine ord. Den mand er farlig. Lille blok, nu skal du sove. Nu begynder alt det sjove. Du skal ind i drømmeland. Skynd dig lige så stærkt du kan. Ja, jeg mener, det er derfor, ikke sådan? Er hvad? Ja, er de langhåret? Nå, nej. Nej, det er fordi pigerne er vilde med. My heart belongs to you. Yes, my heart belongs to you. Only you, only you, only you, only you, only you. Vi kan! Sig nu noget til hende, onkel. Hvad for noget? Hvad skal jeg sige? Ja, sig noget pænt. Du kunne godt i morges. I morges? Ja. Ja, hvad var det nu, Michael? Det var noget med, hun var dit hjertes atom på de kyske leje. Ja. Åh, onkel, det skulle være en overraskelse. It's me. Et hej. Et dags med dig. Hvad kan vi så ønske mere? Du får et pust af den lune aftenvind. Som et godnatkys på min kind. Det er til dig fra mig. Men kun fordi det er dig, jeg bedst kan lide. Nu skal du høre, nu kommer der en god en. Man må aldrig nogensinde hisse sig op eller lægge hånd på børn. Hvad lægge hånd på børn? Det vil sige, når vi får en på skrinet. Og de skal findes i løbet af 2 minutter. Ellers så får du. Så får du en endefuld. Så får I alle sammen, alle tiders. Røvfuld, ikke også, onkel? Står der det? Ja. Det er løgn. Alt det med børn har du nu lært. Men er der noget?